Sådan er, vi kører. Ja, jamen, altså på mange måder er det jo ligesom om, at, at samfundet bliver mere og mere krævende i forhold til, at vi skal være sunde. Altså det er jo snart fuldstændig umuligt at være ryger, kan man sige. Det kan alle jo sådan ret blive enige om, at så ødelægger man jo selv sin sundhed. Og det kan man måske godt blive enige om, men så det næste, det bliver jo sådan, må man overhovedet være overvægtig, fordi det er jo også meget usundt. Og hvis ikke man selv gør noget, skal man så overhovedet have den dyre behandling på sygehuset, og var man selv skyld i kræften i virkeligheden, og alt sådan nogle ting. Altså, så det begynder jo sådan at snøre lidt sammen om os, kan man godt sige, for at vi skal tænke os rigtig meget om. Det kan være godt, og det kan også være skidt. Ja. Fordi det er jo også et indgreb i den personlige frihed. Ja. Hvad mener du er et sundt liv? Som jeg sagde, ikke også, det er det her med fællesskab og kærlighed og... Ja. Hvordan synes du, et sundt liv skal leves? Det er du egentlig at svare på. Hvordan lever du et sundt liv? Altså sådan... Jamen, jeg synes, man bliver nødt til at opdele det lidt, fordi et sundt liv som sådan, det er sådan en helhed af krop og sjæl, hvor man dybest set, tænker jeg, har det bedst, hvis man er i fællesskab, og man har mennesker, som man holder af, og som man på en eller anden måde har noget forbindelse med. Men der er jo også, altså kroppen hører jo også med til sundheden, bestemt. Så jeg synes, det er vigtigt, at man lægger mærke til, at man har en krop, som også skal have det godt. Jeg synes, det er vigtigt, at man bevæger sig. Jeg synes måske, man skal være en lille smule forbeholden over for det der med at tons 40 kilometer en gang om ugen, nødvendigvis. Altså nogle mennesker bliver sådan helt afhængige af motion. Det kan måske godt blive lidt for meget, for store krav også, vi stiller til os selv og vores egen, at man skal se godt ud og alt det der. Jeg mener faktisk ikke, at det nødvendigvis er derfor, vi skal dyrke motion for eksempel, for at se godt ud. Altså, det er for at have det godt. Og jeg synes også, det er vigtigt, at man spiser godt for at have det godt, men det her har jo så igen, så er det også vigtigt, at man spiser noget, der smager rigtig godt, fordi så har man det også meget bedre. Okay. Ja. Så du tror sådan på, at det man spiser, og når man motionerer, det går en gladere, men så vel som at man viser kærlighed til andre og sådan noget? Ja, altså alting i sådan en god balance, ikke også, hvor min morfar har altid lært mig, at man skal spise lidt af hvert, og det tænker jeg egentlig, det er et meget godt leveregel i forhold til alting. Der skal være lidt af hvert. Yes. Altså lidt ligesom det der med krav, tror du også, at samfundet den påvirker din eller folkets sundhed? Altså sådan, føler du dig påvirket af andre, hvad de tænker om dig og sådan noget? Jamen det tror jeg, alle mennesker gør. Og det bliver værre, når man... altså jo mere man ser det, jo oftere man hører det, det er jo det reklamer gør ved en, jo mere går det også ind i min bevidsthed og former mig. Så derfor mener jeg faktisk også, at man skal være forpasselig med, at man opbygger sin ånd, samtidig med, at man opbygger sin